Sent om natten, alene på et hotel. Trangen til vin kan ikke slås ihjel. Nej, jeg er en smule nærig og vil ikke betale selv. Men hvem skal det? Ja, hvem skal det? Det skal skatteyderne. For jeg Lars Løkke, jeg er stiv, drikker helt alene på et dyrt hotel. Haha, haha. Jeg Lars Løkke, jeg er stiv, drikker stadig alene, betaler ikke. For ved du hvad? Det gør du. Og når jeg bliver statsminister, bliver livet en stor fest med stjernerne fra Paradise Hotel. Og maden, som jeg spiser, har oftest Michelin. Det er dyrt, så helvedes dyrt, men du betaler den. For jeg Lars Løkke, jeg er stiv, bruger dine penge på ligegyldige ting. Foie gras. Jeg Lars Løkke, jeg er stiv, drikker kun alene, betaler ikke. Nej, ikke en skid, men det gør du. Lad os smage på vinen. Det smager mere det der. Ringer til receptionen her gang. Ned til Receptionen, det er Katrine. Ja, hej, det er finansminister Lars Løkke. Ved du hvad, jeg vil gerne bestille en masse ting, du. Jeg så beder om 2 flasker Repasso, 4 flasker Amarone. Jeg er en 3 liters Chianti. Jeg er et par Barbaresco, lidt Merlot, 2 flasker Vouvray, en kasse Paulaner Weissbier, noget foie gras, noget tapas. Og så ved du hvad, kan du ikke også lige sende en taxa efter cognac og latte. Og så lidt østers og Matador Mix, det elsker jeg. Det var mange ting. Kan det skrives på værelsesnummer? Ja, det skal skrives. For satan da. For ved du hvad, jeg er Lars Løkke. Jeg er Lars Løkke. Jeg er den kommende statsminister måske. Og jeg sidder og drikker helt alene på et dyrt hotel. Jeg er Lars Løkke. Jeg er stiv, drikker helt alene. Jeg er Lars Løkke. Ja, jeg er Lars Løkke. Jeg er stiv, drikker helt alene på et dyrt hotel. Aha, aha. Ja, Lars Løkke, jeg er stiv, bruger dine penge. Ja, Lars Løkke. Ja, Lars Løkke, jeg er stiv, drikker mutters alene. Jeg er på et dyrt hotel i det indre København. Ja, jeg sidder og nyder en masse gode ting. Jeg sidder og spiser foie gras og mæsker mig i rødvin og saucer og østers, mand. Men der er også Matador Mix, ja, det kan den almindelige, det jeg så godt lide. Ja, jeg har givet min chauffør fri. Han skal ikke køre til Græsted her midt om natten, du. Jeg gider heller ikke hjem til Græsted lige nu. Vi hygger.